Programmet bliver præsenteret i samarbejde med KMD og freesports.dk. Ja, jeg har hørt, der skulle være 160.000 tilskuere, eller? Nu får du vinger. Det håber jeg. Ja, men det er jo et sindssygt fedt setup. Det er det største setup på dansk jord. Og jeg ville da ønske, at jeg kunne være med på hele distancen i dag. Men når man ikke kan det, så er det altid noget at få en lille bid af det. Men en Ironman består af 3,8 km svømning, 180 km cykling og så et maraton med 42,2 km til allersidst. Altså det bedste tidspunkt på dagen ved KMD Challenge Copenhagen, det er om morgenen ude på Amager Strandpark, det er fra klokken 5 og så frem mod starten klokken 7. For stemningen, den er simpelthen elektrisk, og man kan skære igennem luften, man kan mærke nervøsiteten og spændingen. Og selvom at triathlon er en individuel sport, så er der et enormt fællesskab derude. Og det er om morgenen, fordi at der er ikke nogen i atleternes og deltagernes omgangskreds, der kunne forstå, hvad de gennemgår i perioden op mod stævnet. Al den nervøsitet, al den spænding. Men når de står derude og kigger på deres sidemand inden skiftezonen, så er de nogle mennesker der forstår, hvad de alle sammen har været igennem. De forstår hinanden, og det er det fællesskab, der kommer til udtryk der. Det er simpelthen det er frygten for hvad der skal ske, men selvfølgelig også en spænding og en glæde i forhold til at komme i gang. Og lige snart at pistolen går i gang, så er det helt væk. Så handler det bare om at nyde dagen og være i gang. Men lige der inden starten går, der er det alt, der kulminerer ind i hovedet på folk. Der er jo alt lige fra den unge fyr, som skal ud og have V-tegnet i bogen for at have kørt en Iron Distance event, til den ældre deltager, som har gjort det her mange år, og som ser det som en rejse og rejse rundt i verden med sin sport, og så landet i København for at være med her til de professionelle, som jo lever et professionelt liv og kæmper om at vinde og har den tilgang til deres dag. Sådan, Dorte! God tur! Min historie er, at jeg i slutningen af 2006 fik konstateret testikelkræft. Og det var jo en oplevelse, som ændrede lidt livet. Det er jo ikke den hyggeligste besked at få. Så jeg var igennem en periode med behandling og stråling, og lidt over et år efter blev jeg heldigvis erklæret kræftfri. Hus nummer 1 er jo et projekt stablet på benene af Alexander Markovic, som skal sætte fokus på kræft som en oplysningskampagne. Og det er jo så der, hvor vi de sidste 2 år har haft en stafet bestående af nogle verdensklasse atleter. Jakob Carstensen, gammel verdensmester i svømning, Tom Christensen, siger sig selv, hvem han er, 8 gange Le Mans vinder, og så Rasmus Henning, som jo er en af de største stjerner i triathlon, også globalt. En fornøjelse at deltage sammen med Jakob Carstensen, som svømmer, Rasmus Henning, som løber den ene, men den vigtigste, Mikkel, der er med, som har oplevet kræft på nærmeste hold og kommet igennem det,
og nu er ude og leve den her aktive livsstil, som man absolut kan kalde triathlonsporten. Ja, det er helt fantastisk. Det er helt fantastisk at få lov til at være med på et sådan arrangement. Ikke mindst støtte op om en så vigtig sag som kræftsagen. Det er vældig, vældig vigtigt, og det betyder meget for mig. Og ikke mindst, at 3 så store idrætsnavne backer op om et sådan arrangement, det er jo helt fantastisk. Sport og sundhed i sig selv er forebyggende for kræft. Og plus det, så viser det jo også, at ved at have en kræftoverlever med, jamen der er et liv på den anden side af sygdommen. Og en aktiv livsstil kan også være med til at både forebygge, men også behandle kræft. Så vi fokuserer faktisk på det, der ender med at være positivsiden af den her forfærdelige sygdom. Og sige, at der er et håb og et liv på den anden side. Kom nu, der findes ikke smerte! Altså, cykelruten er jo et af de elementer, vi er ret stolte af på Challenge Copenhagen. Det er jo en rute, der går ind fra København og så op igennem Nordsjælland, op ad Strandvejen, ind på de små veje og så tilbage Kongevejen. Så det er en rute, der viser Danmark og København og Nordsjælland faktisk fra sin absolut bedste side, og i sig selv en turistattraktion. Kører også. En massage til ballerne. Det går fint. Der er jo lang vej hjem, jo. Alt hvad jeg vil have, jeg tager ikke tilbage. Altså kom det stadig. Er her for at blive. Gaderne er fine.
Jamen, altså stemningen inde ved T2 skiftetone 2, der hvor de skifter fra cykling til løb, som ligger inde ved Nationalbanken, er jo i virkeligheden ubeskrivelig. Fordi det er der, hvor menneskene de samles, der bliver klappet, og folk bliver hjulpet igennem. Altså den opbakning fra atleterne, den betyder alt. Og det er der, hvor KMD Challenge Copenhagen adskiller sig fra noget andet stævne i verden. En ting er, at der er mange tilskuere, det er der også for andre events, men den måde, at de københavnske tilskuere, de opfører sig på, og de hjælper på, at det var den indlevelse, de har i deltagernes udfordring, det er second to none, og det ser man ingen andre steder. Det er en kultur, der er blevet bygget op omkring stævnet. Awesome city. How would I not have fun? Altså sidste år var der 150.000 tilskuere. Når jeg har været rundt, så er der flere i år. Politiet har ikke estimeret noget endnu, men der har været rigtig mange. Der har været rigtig, rigtig mange. Der er mange. Kæmper for at overleve som en bundgyser. Omringet af billige buser, dumme tøser. Pyramidens øje ser mig i et skummelt lys, så jeg ringer stadig mere is end en kummefryser. Vantruppen dør i nat, og jeg har blod på mig. Johannes Åbenbaring tror ikke, at de troede på mig. Så bloddummer, pas på dit hoved, dugter stadig sunder under grund. Ligesom rodfrugter, hun er en våd tøs. Når det øs regner med papillotter, pornolæber og røde fregner. Indre by til øde regner, hun tager den til hovedet, men jeg tager mig til hovedet. Men ligesom om at jeg på et regner. Lukken her, den gør mig højere end en skyskraber. Så nu er jeg paranoid, som om at hele byen pakker. Dramadronninger har det bedst, når byen... Løberuten er jo hjertet i KMD Challenge Copenhagen. Det er jo en turistattraktion i sig selv. Vi har skiftezonen nede ved Nationalbanken. Vi har en løberute, der går op forbi Børsen og Christiansborg Slotsplads. Ud omkring Diamanten, og så ud tilbage på Lange Linje, den lille havfru, Amalienborg er en kulisse, Operaen er over på den anden side. Altså det er jo bare epicentret af kultur for København, der ligger lige der. Alt hvad jeg vil have, jeg tager ikke tilbage. Jeg er her for at blive. Gaderne er mine. Jeg er alene, sidder på en sky, så jeg kan se på en smule. Vand i håret! Vand i håret! Nu må det være nok, ikke? Jamen, det betyder enormt meget for stævnet, at der er så mange, der går ind og bakker op omkring det. Og det gør, at det bliver til mere end bare et sportsstævne. Det er et event og et arrangement og en oplevelse, som folk de husker. Og det gør de, fordi det bliver gjort til så meget mere end en svømmetur, en cykeltur og en løbetur. Næsten 500 aktive medarbejdere, som enten deltager i KMD Challenge Copenhagen, eller KMD Challenge Aarhus, eller KMD 418-4 i en af de 4 byer, Aalborg, Aarhus, Odense eller København. Så sponsoratet for os fungerer på rigtig, rigtig mange planer. Vi er sindssygt glade for at være her, og håber, at alle nyder det lige så meget, som vi gør.
Sounds perfect. Torbjørn, do we know where Aaron Farlow from Australia is right now? Camilla, første gang der nogensinde, det er min sejr! Sikke en præcision! Jamen altså, Camilla Petersen er jo et eller andet sted en lidt speciel og fantastisk historie, fordi hun er jo egentlig relativt ny i sporten, og hun kørte sin første Iron Distance i København her i sommer. Kom på startladsen relativt sent, fordi det passede lige i hendes kalender, og hun kørte mange løb i løbet af sommeren. Og så går hun ind og tager teten og vinder stævnet. Det er ret fantastisk og ret unikt. Camilla har kørt i hvert fald det meste af dagen et perfekt race. Først op ad vandet, først ud på cykling for kvinderne, først ind i T2, hvor hun skifter til løb, og så fører hun jo løbet i rigtig, rigtig lang tid, indtil at der så sker det, at hun på den sidste omgang på løberuten falder over en kantsten og faktisk er nede og ligge i 7 minutter. Og er meget usikker på, om hun kan gennemføre. Kommer op igen, har mistet sin første plads og får løbet Lisbeth Christensen, der så har overtaget hendes første plads op og ender så med at vinde løbet til sidst. Og der er altså sådan rent sportsligt sker der noget helt fantastisk og en helt enorm kamp. At du har en enormt rutineret Lisbeth Christensen, der går ind og overtager føringen, og så Camilla, der må samle sig op og kæmpe igennem, og så ende med at overtage føringen igen, og så ende med at vinde. Og man ser jo Camilla, der humper afsted, skal lige have varmet benet op igen og hoften op igen, og så kommer det i gang, og så begynder hun at komme tilbage i sit gamle pace i forhold til løb. Altså, jeg tør ikke tænke på, hvad der er gået igennem hovedet på Camilla, og hvor ondt det har gjort for at komme i gang igen, men det er eddermame sejt gået, det må man sige. Jamen altså, jeg har bare lært, at man ikke giver op. Winners don't quit, og quitters don't win, og jeg er en vinder, så derfor så må man jo bare blive ved. Fortsæt. Tillykke. Tak. Second race, Lisbeth Christensen is just about to reach the finish line as well. It's the incidental things that makes me who I am. Mind the gap, mind the girl, have another drink on me. Grab a seat in the world, yeah, have a... Jamen, Lisbeth, hun er jo the grand old lady i dansk triathlon, og har været med i rigtig, rigtig mange år. Hun er jo tidligere verdensmester og den bedste danske kvinde på Hawaii nogensinde. Og var med til Challenge Copenhagen i 2010, men punkterede, måtte desværre udgå, og fik så sin revanche her. Hun har været ude af sporten et par år på grund af, at hun har fået 2 børn. Lisbeth er enormt sympatisk og virkelig, virkelig en god pige. Og det at se hende slutte som nummer 2 til Challenge Copenhagen var fantastisk. Lige så fantastisk som det var at se Camilla komme først over stregen. Lige så fantastisk var det at stå og tage imod Lisbeth. Fordi hun er sådan et eller andet sted indbegrebet af sporten. Enormt sympatisk, enormt udadvendt i forhold til alle de age group atleter, som ser op til de her pro-deltagere. Så en kæmpe sejr for hende også, og som sådan også en kæmpe sejr for os at få hende igennem. Ja, jeg
glæder mig til at modtage vores sidste mand, Mikkel Ørskov, som løb den sidste halve maraton. Mikkel har selv overlevet kræft, og er derfor en af de mænd, som vi meget gerne vil fremhæve her, som en af dem, der kæmper mod kræft. Og jeg tror, at han vil være rigtig glad for at komme i mål og ser det som en stor sejr for ham. The heart is a balloon, shoots up through the stony ground. There's no room, no space to rent in this town. You're out of luck, and the reason that you had to care, the traffic is stuck. Det er helt fantastisk. Det er bare, at de stiller op på noget sådan, og laver en sådan indsats for en så vigtig sag. Det er bare helt fantastisk. Det er uden ord. Det er bare, ja! Og gennemført det. Og det er det, der er så fascinerende ved at stå med målområdet til Comedy Challenge Copenhagen. Det er at se de her store, hårdt pumpede triatleter, som er nogle jern, kommer over målstregen, har præsteret det største nogensinde. Det er en kæmpe sejr, og det er lige meget, hvor hurtigt de har kørt, så er det en kæmpe sejr at gennemføre. Og de står der med fornemmelsen af, at det er det største, de nogensinde har præsteret. Og det sætter nogle ting i gang hos folk, og der er nogen, der er enormt glade, der er også nogen, der græder, og hele tiden er der sådan meget, der er en meget speciel stemning. Det er jo et kæmpe kick, og en kæmpe forløsning, om så kommer på den anden side. Og der er ingen tvivl om, at det er nogle specielle mennesker, der gør de ting, der kan de ting. Det er det største. Så skal vi lige have en hold til Louise Evern op ad langsiden. Kom så! Fantastisk! Så derfor så er det jo fantastisk at kunne stå derinde og tage imod alle de her folk, for de er jo alle sammen vindere. Der er ikke nogen vinder og taber i det her i et event som Comedy Challenge Copenhagen. Der er kun vindere. Og det alene det at gennemføre, det er en sejr. Programmet blev præsenteret i samarbejde med KMD og freesports.dk.